og værterne sidder lige over for mig. God aften, mine kolleger, ja, gode venner. God aften, Mikkel Kryer, Pik Uldgaard. Pik Uldgaard, så det var ikke engang. Pik Uldgaard. Du er ikke den første, Abdel, der har gjort det der. Det er simpelthen ikke i orden. Det er simpelthen ikke i orden. Det er simpelthen ikke i orden. Men ved du hvad? Du er ikke den første. Det er simpelthen ikke i orden. Jo, det er fuldstændig i orden. Jeg kan fortælle dig, en af dine andre kolleger har engang sagt til mig, og nu skal vi se Pik gå på linen. Og det var en gang, hvor jeg var midt i en direkte udsendelse. Men vi klipper det her. Vi klipper det ud. Ja, det kan vi ikke. Jo, vi klipper det ikke live. Godt. Det er simpelthen ikke i orden.